facendo? Mowing my front lawn. I know they're all thinking I'm so wide and nerdy. Think I'm just too wide and nerdy. Think I'm just too wide and nerdy. Can't you see I'm wide and nerdy? Look at me, I'm wide and nerdy. I wanna roll with the gangsters, but so far they all think I'm too wide and nerdy. Think I'm just too wide and nerdy. Think I'm just too wide and nerdy. I'm just too wide and nerdy. Really, really wide and nerdy. At MIT, got skills, I'm a champion of D&D. MC Escher, that's my favorite MC. Keep your 40 out, just have an Earl Grey tea. My rims never spin, to the contrary, you'll find that they're quite stationary. All of my action figures are cherry, Stephen Hawking's in my library. My MySpace page is all totally pimped out, got people begging for my top 8 spaces. Yo, I know pie to a thousand places, ain't got no grills, but I still wear braces. I order all of... Vi siger hej til nyt program. Det hedder Det Rene Vanvid. Kalder bedømmerne også. Og jeg har en gæst, det er manden med længen. Hej. Hej. Ja, du har så valgt ikke at tage din læg med, kan jeg se. Nej, det er sgu for voldeligt. Hvad? Det er for voldeligt, man. For voldeligt, ja. Jeg har hørt, at du ligesom har forladt lægen, og du vil ikke drikke folk mere. Nej. Og jeg kan også se, at du har jo ikke min tøj på. Ja, hvad? Ja. Det er bare noget, jeg havde lyst til. Okay. Ja, det... Men... Du kan se, det er grimt, ikke også? Jo, det er pissegrimt. Men jeg forstår ikke. Plejer mand med lægen ikke at gå med sort tøj? Jo. Men det synes jeg sgu for humoragtigt. For humoragtigt? Det kan man også kalde sort tøj, ja. Man kan også kalde det sådan lidt Batman-agtigt. Batman! Ja. Eller Spider-Man! Ja, eller Spider-Man. Eller Superman! Superman er da ikke sort. Hvad? Og du er slet ikke våd i munden, jo. Nå, du er skelet. Haha. Jeg laver bare sjov med ham. Hvad så? Du ville jo fortælle os om, hvordan du myrdede mennesker i sin tid. Ja. Ja. For det meste skårede jeg et hul i deres mave, og fyldte det med saltsyre. Okay. Ja. Og fik hunden til at æde dem op. Ja. Okay. Ja. Plager, ja. Den tager vi senere. Nu synes jeg, vi skal tage et indslag. Det kommer her. Hallo? Hallo? Hallo, er der nogen? Hallo? Hvem der? Hov? Hej. Hej. Hvem er du? Jeg er jo... Skal vi ikke lige tænde noget lys, der er lidt mørkt henne? Jo, hvor fanden er nu det lys her? Kom med. Og med denne vej. Jeg har min Lego-samling. Ja, der er jo deroppe, og dernede, og herunder, og her, og her, og her, og her. Oh, fuck. Nå, men som du kan se, er der hele verden. Gamle lort. Jo, men det... Det er syge hovedet, mand. Det er jo sådan set ikke det, vi er kommet for. Hvad fanden er I så kommet for? Nu, du har en meget speciel fritid. Nå ja, kom med denne vej, min herre. Ja, det var jo ikke så godt. Man skal lige huske at gå over her. Pisser lort. Ja, pisser lort. Nå, hvad er det så præcis, du vil? Jeg har min samling af Harry Potter-bøger. Harry Potter-bøger. For hele verden. Okay.
med band på, og så undersøger jeg over det hele, også udenfor. Hvad er det præcis, vi skal herude? Vi skal da finde forsvundne Harry Potter-bøger og spark til planter. Okay, vi skal finde forsvundne Harry Potter-bøger. Det er en meget speciel fritid, du har, må jeg nok sige. Ja, det kan for eksempel være heroppe i det her gødning. Gødning? For helvede mig. Jeg ved så ikke lige, om det er gødning, men det er også, det interesserer jeg mig. Konrad, han skulle lige tisse. I skal sgu da ikke filme det. Ej, undskyld. Hov, der er en kat. Du er da ikke for små børn. Nej. Åh, det er en tiger. Her, kom her. Hey, hallo. Du skal ikke torturere kattene, vel? Bøsse tiger mig. De jagter min katte rundt i haven. Ja, okay. Hvis du forstår. Du skal ikke mishandle katten her. Jeg står, mand. Ja, hvorfor ikke? Måske skulle jeg fandme tage de her sko af. De lyserøde. Ja, hvor er du henne? Hallo? Vi slår dig her på man skal være træer. Ja, hallo, hvad sidder du herude for? Ikke for noget, mand. Ja, jeg tror ikke, han fik gjort det færdigt ude i haven. Hvad fanden er det? Konrad, der er sluppet nogen ind. Jeg er en tyv. Nå. Der er en tyv, Konrad. Hallo? Ej, man kan ikke se hende der. Ja. Jeg tror lige, vi ser lidt på resten her. Hvad er der mon herude? Hvad? Jeg gør ingenting. Er du snart færdig derude? Jamen, det er. Jeg har en lygte. Okay. Prøv at se. Jeg kan bare lyse. Jamen, det er det. Er det Konrad? Det er tyven jo. Hvem er det? En tyv. Ej, du er da tyr. Vil du se, mine? Du er der lige på pladssamling. Hallo, jeg har en lygte. Hallo. Jeg har en lygte. Nu kommer jeg fandme ind, mand. Jeg har en lygte. Øj, mand. Lygte. Lygte, lygte. Du bliver bare her. Lygte. Lygte. Ingen skid. Ja, det var ikke så godt. Det er min Harry Potter-bøger. Lygte, lygte. Ja, jeg tror, det er nok for i dag. Du. Ja, vi siger tak for her. Cut. Ja, så i dag skal vi ud til Dynamosen. Jeg tror, det bliver sjovt og meget lærerigt. Skal vi ikke bare komme i gang? Hva? Om der skal. Så er vi jo på vej ned mod Dynamosen. Og... Ja, vildt.